Mikkel Sørensen kan I godt glæde jer til. I kommer til at stifte bekendtskab med ham i flere omgange, blandt andet i kropsbasisforløbet og atletik. Hvis man er heldig, ja. Men I møder ham helt sikkert, og I kan godt glæde jer til det, han har at fortælle jer lige om lidt. Jeg tror måske, at Mikkel Sørensen kommer her. Håndfladen op, sig det! Og sige, at han er stadig lidt forsinket. Klarer vi her med 20 runder i fældeparken. Kom drenge, jeg får jer på lønnen. Så vi kan se forholdet for en piskebologet her på instituttet. Vi står mere om det finder mere om vores væren bliver fed, hvis vi får kroppen med. Vi styrer forhængende i X.
Mathias Edvardsen Hela! Vi starter foran på point, man skal have det til. Stående, flot, som vi viser her, er det vigtigt, at man har lidt afstand, fordi vi skal have noget hastighed. Hvis ikke jeg lader mig falde lidt bagover og få skabt en hastighed inden mod adressen, når jeg laver min ekstension af fællesæt, så ryger jeg bare lige op og lige ned. Jeg vil gerne ind på adressen. Så derfor, ligesom i starten på et flipflap, så lader man lige falde lidt først. Så vær opmærksom på, at knæene skal lige, benene skal spredes lidt, så vi ikke får næsebådet og får knæk i næsen. Og 1, 2, 3, go! Og uden at have målt tilløb op, så jeg har brug for lidt support her. Så laver vi en energicirkel. Årgang 25 er I klar til nogle gode år